jeg tror, vi har fundet et bud på, hvorfor at journalisters troværdighed er meget, meget lav. Vi tager en tur til TV2 Syd. Kål har det i sig. Og hvis du spiser det, så kan det ende med en lille... Det har i mange år været svært at lokke kål <laughs> i de yngre generationer. Det er altså den slag, hvor vi ikke har lagt lyden ind. Det kan Jamen, jeg altid han, altid, øh, han er meget... Øh... Han er han altid sådan? Altså nu er jeg ikke, han har jo tidligere nyhedsvært på TV2-nyhederne. Øh, der stoppede han så, og så røg han ned og blev the news anchor. Ja. Hovednyhedsmanden på TV Syd, ikke? Jo. Øh, men han er altid og... meget seriøs. Ja, men også en lidt festlig fyr, ikke? Jeg synes det er faktisk, det der var, det var sjovt at se. Du finder det meget troværdigt? Ja. Det er altså, jeg ved godt, at han ikke slår en rigtig brud.